tror, jeg skal være far. Er det så det? Og det er sikkert. Sergio Leone, Scorsese, Sergio Capucci, George Romero, Luci Fucci, Sam Peckinpah, Jean Rollin, Jacques Tourneur, Wes Craven, John Carpenter, Jack Hill. Så skal du være mormor. Jeg elsker dig. Vi har masser på det, ja. Sharing pussy. Guy who is pussy. Hairy woman. Hvad så, kunne du tænke at gå med i biffen den dag? Hvorfor? Fatter du ikke, at jeg er træt af din slags? Så du kan godt sætte dig ned, Mohammed. Kan du godt skaffe mig en pistol? Hvad fanden skal du bruge en pistol til? Ja, for sjov. Cykler du under mit og Louises liv, forstår du, mand? Fordi du er psykopat! Det er bare en film, ikke? Du ser film! Hvilken skid? Du ser 4 film om dagen, okay? Du lægger også det i hænderne! Fuck, man!